Jeg arbejder for rejsebureauet My Planet og Marco Polo, og vi er repræsenteret på tre kontorer i Aarhus, København og Göteborg, hvor vi er ca. 65 medarbejdere. Vi er et rejsebureau, der sælger rejser til oversøiske destinationer, blandt andet Australien, New Zealand, USA, Canada og Asien. Vores kommunikation med kunderne går via telefon, og derfor er det utrolig vigtigt for os, at vi har en telefonløsning, som fungerer, og det skal være let for vores kunder at komme i kontakt med os. Vi var på udkig efter en bedre telefonløsning, fordi vi følte, at den, vi havde, ikke havde de funktionaliteter, som man efterspørger nu til dags. Samtidig var vi også interesserede i at opnå nogle besparelser. Og så blev vi tippet om at tage kontakt til Flexphone og fik skræddersyet en løsning, som passede til vores behov. Det handler om, at hvis man har overblik, og det har man igennem iPhone, så kan man hurtigt se status på sin kollega og give kunden et svar om, hvornår en kollega eventuelt er ledig igen, eller man kan stille om til sin kollega, fordi at man let kan se status på sin kollega. Vi har nogle medarbejdere, som arbejder hjemmefra. Dem kan vi ikke se fysisk, men via iPhone kan vi se status på dem. Så det giver et dejligt overblik i hverdagen. Og det positive er også, at vi får glæde af den fortsatte udvikling, der er i systemet. Det får vi helt kvitterfrit. Hver gang Flexphone præsenterer en ny forbedring i systemet, så får vi den med. De har været lydhøre over for vores ønsker og har ramt en løsning, som lever op til de behov, vi præsenterede for dem. Det har været dejligt at gennemføre implementeringen med dem, fordi de har været ude og foretage en grundig træning af vores medarbejdere, så folk var klædt på, da vi endelig implementerede løsningen. Og så vil jeg gerne sige også, at jeg synes, det, at Flexphone ikke har binding, kan jeg godt lide, fordi det viser, at de stoler på deres produkt. De skal leve af tilfredse kunder.